Okay, piger. Fortæl, hvor vi er. Den togstation i C. I Sverige. I Sverige. Vi skal spise morgenmad, og vi skal tisse først. Der er meget, meget lang kø. Hvad er det her ude skide? Ja. Derfor så det rigtig langt. Vi kører 12 timer. Det var på der 3. Vil du ikke sige en ting? Hvad skal jeg sige? Sig hej. Amanda lige har booket toilettet et kvarter, fordi han synes sygt røvs meget skide, eller hvad sker der? Og der er så Jonas, som ikke kom med bussen. Ja, som var løbet efter. Vi er lige ankommet. Yay! Hvad er det? Og det er fucking flot vejr. Lærken, prøv at se ud over der. Hvor? Ja. Der. Det her. Lige derovre, hvor vi skal være. Monika kaster. Lige dernede, fordi der er tid til lærken. Ej, jeg tror lige, du skal ud over mig. Jeg tænker, hvad laver du? Så er vi ankommet. Ja, det er typisk dig lige. Ej. Og det er skide godt snevejr. Ej, hvor er det dagligt, så skubber der bare sit hår. Jeg er mega led. Ja. Og nu skal vi have mad. Mad. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i vänten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Nej, det er det nemlig ikke. Go! Så er vi i gang med morgenmad. 2 minutter. 2 minutter. 2 minutter, piger. Så vi er så i gang med at gøre os klar. Vi lige tjekker op, hvad vi skal. Ej, jeg ligner ham der Snape fra... Ligner du Snape fra Harry Potter? Snape. Saturday Snape Dumbledore. Ja, det er super lækkert at være, og Lærke er lige faldet, og vi skal ned til Funparken nu. Hey, hvad skete der med musikken? Nej, ikke den.
Eller noget. Der sker. Og så trykker jeg. Ja, det var rigtig sjovt. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Hej altså. Vi har altså været handle i dag. Og jeg skal lige se på. Og vi havde tænkt, at vi har købt 11 liter mælk, for det er pisse smart at have mælk til hele ugen. Prøv at tjekke en gang. Vis her, hvor meget vi har. Rigtig meget. Det kan man ikke se. Det kan man ikke. Fordi det er dernede. Se. Rigtig meget. Og hvad tænker I, når I ser det her? I tænker da sådan noget. Og prøv at se. Letmælk eller sådan noget. Nej, sådan noget god gammeldags. God gammeldags minimælk. Så skønt. Altså her. Det er ganske enkelt. Svensket A38. Det er pisse ufedt, og det var mig, der valgte, så jeg føler mig rigtig godt tilpas i min lejlighed lige nu. Ja, det er super fedt. Og så fordi det demonstrerer, faktisk hvor meget vi har købt. Ja, det er skønt med den mælk. For vi tænkte, at vi skulle have så meget mælk, så vi havde sådan til hele ugen. Til resten af ugen, ikke? Og vi drikker jo meget mælk, ikke? Og ikke nok med det. Ikke nok med det. Så køber vi kraftedeme også lige en ekstra yoghurt. Ja. Så købte vi skulle noget ikke... Altså, vi skulle mangle noget yoghurt, ikke? Så det er så, hvad der også står i vores køleskab lige nu. Så det var skønt. Vi kunne måske godt bruge lidt solskin. Ja, men min mor havde godt sagt, at hun kom sent. Okay, så det var fint nok, at der kommer noget sent. Ja, så som I kan se, så er vi... Så er det sidste dag i lufthavnen, og nu vil vi lige opdatere, hvad vi havde lavet hele ugen med hele hytten. Det er nu. Det er bare vildt. Ja. Vi startede herovre på sidelinjen Tas. Hvordan har det været? Ski. Hvordan har det været? Det var sjovt nogle gange. Nogle gange. Har du lært noget? Jeg har lært at stå på ski. Hvordan synes du, det har været her i hytten? Det var meget hyggeligt. Det er godt. Lærke. Ja. Hvad siger du? Jeg synes, det har været rigtig fedt. Og det har været rigtig sjovt. Jeg er faldet et par gange. Jeg var for eksempel lige midt op på sådan en sort lift. Så, lift. De der tallerkenlift, og så fordi jeg tænkte, fuck, jeg kan ikke komme ned igen, så holdt jeg bare fast i den og blev sådan lidt slæbt. Jeg lærer som at det så kan slippe, ikke? Det var meget sjovt. Det var også pinligt. Og så faldt jeg så i går. Så min ankel. Jeg var ikke med i dag. Men det har været fedt. Ja, jeg har forstået anklen. Højst sandsynligt. Laura! Ja. Kan du tage dig sammen og sige, hvordan du synes, det har været? Det har været hyggeligt, og det har været fedt at køre med sort hold. Fordi det er bare gået stærkt hele tiden. Og hvad skal jeg med sige? Hvad har vi lavet i dag, for eksempel? Vi kørte baglands. Ja. Vi havde Karina, og hun var rigtig god til at undervise, og så kørte vi baglands. Og så skulle vi også spænde vores støvler op alle sammen, helt op, og så skulle vi køre. Det var meget sjovt at prøve. Og så skulle hun filme, var det meningen, at vi skulle køre vores bedste skiløb, og så skulle hun filme det med hendes det der GoPro-kamera. Men så kørte vi alle sammen bare slalom, og så snød vi hende bare.
Hvor vi pløjede hele vejen ned. Nå ja, det var det, jeg mente. Vi pløjede hele vejen ned, sådan ligesom en slange. Ja. Så smed vi hende bare. Det var ret Og så sagde sjovt. hun, I nogle møginger. Det var ret sjovt. Ja. Pernille. Jeg synes, det har været helt vildt hyggeligt, og det har været fedt. Selvom jeg ikke har stået så specielt meget på ski, så har det været helt vildt. Ja, hvad skete der? Ja, jeg væltede. Min dæk skulle dreje lidt for skarpt i en sving, og så væltede jeg. Så har jeg haft ondt i mit ben lige siden. Det er sgu nede. Ja. Amone. Ja, jeg har også kørt med Sora. Eller ikke hele tiden, men det var sjovt, at vi kom over på Sora, fordi det gik helt stærkt, og så var det ikke så meget sådan noget skoleagtigt. Og vi leger fangeleg. Jeg har også kørt for sort, så jeg ved jo lidt, hvad jeg har lavet. Men vi har sådan, det har mest sådan været uden undervisning sådan hele ugen. Altså vi har mest bare kørt og hygget os, så det har været rigtig hyggeligt. Og i starten der var det kun mig, Laura og Fie, der var de eneste piger på sorthold, og så var der nogle drenge. Men så kom der en masse piger over på, sådan det var vi. Det var der vi alle sammen kom, ikke? Ja, så kom Moni og nogle piger over på, så... Men vi har været sådan lidt delt op en gang imellem. Så har vi kunnet sådan øve nogle forskellige ting. Yeah. Det har været mega fedt og mega godt vejr. Og vi er noget, vi snart skal hjem, og alt vores bagage står der.